Oh my lord, The Christian. Hjertelig velkommen alle sammen til endnu en episode af Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse vlogger. Jeg ved ikke, om det kun er mig, men jeg synes, at der findes ikke noget sødere, at sidde og se et kæreste bare hygge sig med deres yndlingssang. Specielt det her kærestepar, som vi skal snakke om i aften. You and me. And I wanna kiss you. Men I mangler lidt mere passion, you and me. Altså, sådan her gør mig og min kæreste. Hvad var det, jeg ville sige? Hvad står der i min beskrift? Nå ja, at bøve sin kæreste op i hovedet, det er nok ikke lige det smarteste, man kan gøre i et forhold. Altså, et godt snæv er... det går rigtig godt med at snakke i dag. Et godt snæv er derimod rigtig godt. I mangler bare stadig energi, you and me. Altså, igen, sådan her gør mig og min kæreste. Okay, hvad fanden sker der for? Hvad laver I ellers, når I hygger jer, you and me? En dejlig kæreste kan give mig make up på. Prøv at se, hvordan mig og min kæreste gør det. Det er forresten en ret cute hund, du har der, Frederik. Men hvis du, eller måske nogle af jer andre, hvis I har nogle problemer med at få jeres hund til at sætte jer ned, så skal man have lidt mere energi i stemmen. Det er ligesom det, jeg prøver at fortælle jer i den her video. Energi. I skal ikke vifte med hænderne, fordi så tænker hunden, I spasser. Nella, kom så. Sæt. Dæk. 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 Dæk for helvede. Kan du så dæk, din fucking bitch? Det samme går med, at når I synger, altså når I synger, igen, I skal ikke gøre sådan her, fordi så tror folk igen, I spasser. I skal have masser af energi, der kommer ud af... Nu gør jeg det igen. I skal have energi, der kommer ud af stemmen, så folk ligesom kan se, at I nyder det, I laver, fordi I står bare der og ligner nogen, der er bare... Kill me, please. Sådan her synger mig og min kæreste. Du er klar, synger. Jeg elsker min kæreste, og det er også glad. Det er også glad. Jeg er også glad for at se, at gruppen You and Me også har et rigtig fedt forhold sammen. Og ikke kun dem, men også mange andre på Facebook. Det er sgu fedt at se, at kærligheden sumrer sig rundt. Og så er der selvfølgelig også dem, som kan være mega irriterende. Lad os se, hvad den danske befolkning har at sige om dem. Spam et besked over Facebook! Ja, der er fandme ikke noget værre end dem, der skriver på hinandens væg, du ved. Med sådan, hey, hvordan går det? Ej, det går rigtig godt. Og så kører det bare mellem, du ved, hver profil. Hele vores newsfeed bliver... newsfeed. Hele vores newsfeed bliver spammet af det, mand. Når pigen brutter kæresten i munden, bagefter stikker hun en finger i munden. Til sidst har hun en fod i næsen. Altså, min kæreste har det med at bruge det, men det der... Damn. Kan du forestille dig, hvad sjov, Bjørn? Ja, det håber jeg sgu, Pranita. Det var alt, jeg lige havde for den episode. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen. Og hvis I gjorde det, så må I meget gerne give videoen et like. Og I må gerne dele videoen med en ven, I måske... synes, kunne få et godt grin af det her, og gerne kommentere nede i kommentarfeltet, hvad I synes om videoen, gerne, hvem I måske gerne vil have i en fremtidig episode. Og selvfølgelig også, subscribe til kanalen, hvis I ikke er det. Jeg ved godt, det er svært at ramme alles humor, altså vi har jo alle sammen forskellige humor, men hvis der er noget ved videoen, som I ikke kunne lide, så må I meget gerne skrive det nede i kommentarfeltet, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan rette mig efter det. I hvert fald tak, fordi I så med, og I må have en fortsat god dag. Bare. Det der, det ser altså ikke... Karsten, hold din kæft, det går ikke så godt her! Det ser altså ikke rigtigt ud, det der. Det er sådan noget snask. Vulkan spil hjem, det der! Jeg skal ikke have på min kone. Du skal bare... Anna! Nu! Vi får lige hjælp fra Rays kone her, som er lidt bedre til at lave mad, end vi er. Fordi... Det er en af kartoffelmos.